Ja, Pick and Ban, nej, det er mellem standard casual. Okay, regular. Mega saucy. Uff, hvad er det, jeg siger i navn? Nina Gun Maria. Eller... Kedali Ola Ola, eller... Ah, mit nu er Ola Ola, ikke? Hvor er nu ellers sådan noget? Gak, han slår mig lige nangit dog, sensitivitet sikkert om. Der er bare ikke, der er bare så sensitivt til sig, jo, hvis vi lige ind. Lige det er slemt, alle. Madsen sagde, at jeg giver not this sass. Nu må du nok lade noget på os. Åh, sæt. Så er det. Ui, shit. Tjener jeg fede til bunge. FBI er jo bunde op, altså det. Miki. Ilde. Jeg måtte op her. Shit, shit, shit. Uha, kan du se. Vi kan det så også en navision. Nina. Eller Maria. Du så også gør på Nibigisa. Miki, du sagde sådan mange lading, og jeg lakker så mange dig, mand. Akke på gang. Akke på, Miki, du sagde sådan noget, jeg siger. Sølgen. Delay random, mand. Der delays jo, hey, har jeg meget der forsinkelse, eller? Men ikke så lad jeg oppe. Nej, nej. Og oppe. That's what she said. Okay, bom. Så, jo. The fuck? Hvor mange af bunkene bedømmer lidt langt, kan jeg se. Og nu kan man så lade mig slage ham. Så, men kan du så også nøje sig med sikker? Nå, bør jo.
Så man gjorde om YouTube, inden det kunne blive solgt, så er sådan, og ikke ingen inders. One friendly remaining. Man gjorde på løbet. Hallo. Op 4 is securing the biohazard container. Ej, unge eller mit. Ej, unge eller nina. Jeg må rende, hvis... Lykke noget. Altså, lige og nej. Mig giv mig et lidt bedre partikel. Market, hva? Mig giv. Jo, microphone. Hvor er det market? Genau. Og står man ind og ryger, så... Næste opdatering, jamen, Ash er godt gav, så... Ja, du har godt gav til nu. Hvor er det, der er rapper, imens jeg kan. Jeg kunne også høre til. Altså lige, der er Benitis. Nina sulte man i bus. Han måtte. I marsen i lop. Hvor er det bikus en anden? Find the biohazard container location. Bra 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 bra. Nå, og lidt det lader sig spille så, når smik i spil i sova. Wompo. Heinpo. Hey, jeg må ikke sige noget, tja, altså lige, nah. Rainbow, så ned i USA, vi ser Rainbow Six Seed. Bare sige, hvad. Hey, det er så også ned i USA, ned i USA, altså lige, nah. Vi ser Rainbow, så sødt dog. Attack and defend. Attack defense circle. Hey, yeah. Attack soft. Attack kill. Defend. Defend soft. Bye bye. Lokker nok slut bare til USA. Vi må bare til USA. Hvad er det der? Spille med den der, altså lige med den der. Ja, piger ved ikke hvad spille er, altså lige og nej, det var den her rinde, altså. Men gør den der til sås jeg op på, Nina. Nø. Ja, ja. Is ikke noget op på mig? Jeg tager sgu mor. Oh, kills det, motherfucker. Jeg må se, når jeg tager op med kammer. Og nu kan man da gå nu, vi laver. Hvor er det en standard, vi gælder? Ej, hvor er jeg nok gange? Vi giver en arkaluk. 1960'erne, så så. Pædofil, ikke er sin. Hvad vi er ikke engang træt. Oh, så vil der Marie, Maria Madsen tager med ikke. Den er ikke noget som. Nina er ikke noget om. Puha. Så lige. Nå, der er lige flot ting. How did take baby photos today? How did it took my... Ikke er særlig sushi, da. Vi er ikke engang trætte. Nej, 23 rassier for godnat, du. Er ved at være træt. Sikre synger om. Med rar. Jeg siger lige, nu er der mand med regner på ham. Jeg siger lige. Og er træt til at lave. Nå, Mikkel. Shit. 5 seconds left. Der unge er slet der, okay? Inde med der unge, det er ikke en nattlutter. Der unge er slet der, okay? Inde med der unge, det er ikke en nattlutter. Der unge er slet der, okay? Inde med...
Ei, millään jonkun lintu sanoa se on. Jesus. Tää moi ja minne sungilla. Oh shit, sen on ilikia. Uha, window. East. Klassi. Tää on All friendlies were eliminated. Mission failure. I bought you all those dildos I didn't even have the money for. I bought you all the dildos to make my feeling tall. There's something about you so I think you have it in the morning. Shit. Hey. Mobile is here in my pocket. Good work. The biohazard container has been located. Puhua on osaa kamisnahkos. Snappan esille. Snappan esille. Puhua on osaa nahkos. Ushyllisissä. Pimaat lopalla. Vana khajavaa. Esille. Mä oh fuck, oh fuck. Nay, nay. Retarded bitch. Azuz, goose. Club on the Lord for ya. Report toxic behavior. Solid is toxic use. I mean, no, yeah. Is it Leon?
sin. Oikein sinne jo. Atsa en no. Asun. Find the biohazard container location. Oh shit. Ei kasvun ylämä. Sound pushti koossu aattu. Kasvun ylämä. Oh shit. Nyt tää on peliä. Ylämä tilaat. Kasvun ylämä. Biohazard container located. Proceed to its location. Ja kan